back. That's all it is. They got back now. Hey, there you go, Zach. That's so good. Oh, var det tidligt? Var det tidligt ude? Ja. Yeah. Ej, det går stærkt. Det går stærkt. Ui. Det går godt nok stærkt lige nu. Er du ikke helt forpustet? Vil du ikke have lidt at drikke? Nej. Vil du ikke have lidt saft? Nej. Skal du have vand? Ja. Skal du have vand? Nej. Eller juice? Skal du have juice? Nej. Du må da også blive helt forpustet. Yeah. So.